stemningsrapport første dag inden for drengens værelse. Det andet drengens værelse. Hvad så, drenge? Så? Hvad sker der? Gino. Okay, nu så det. Hvordan er stemningsrapporten herinde? Hvordan er stemningsrapporten? Lækker glad. Hallo? Der er ikke nogen. Der er nogen glad. Ja, din. Du er glad. Er der flere på den her? Selv? Den er ikke en, vi kender. Vi går lige op til Seb og siger hej. Det er Julie og Lars. De ligger nu hos os. Så går vi over på, og så skal vi... Mars, her ligger han. Mars Sjællenbyer. Pisse træt. Han er lidt farlig. Titte, titte, bør. Skal vi være nedånd og så sige, hvad han er for smagen? Okay, det er fint. Så stopper vi nu. Ja, okay. Hej, Sepp. Så er jeg for første dag. Og så bliver vi ved de næste 5 dage. Har du ikke lyst til at sige farvel? Hej, hej. Godt. Så ramte hun lige bolderne. Jeg kan lide Andreas, han er ved at dø, og lige hun sidder bare og griner. Drengens værelse, hvor vi ikke var inde i går. Så er rådet af helvedes til, og der er en lille smule af fisk. Så går vi videre. Lærernes værelse, 9. Hvor det er den sødler, det er det andet drengeværelse. Hvad sker der herinde? Vi har rejst langt til at hvad sker der? Hey! Hvad sker der herinde? Jeg kan læse på skær. Hvad sker der herinde? Vi leder efter folk, der gemmer sig. Nå, der er gemmelej, det er rigtigt. Hej Emil, her er videodagbog nummer 2. Fuck lige af. Hvad skal du være med så? Vi er på 10 og værelse, så det må være livs og hjernes værelse. Det er det, der sker. Musik og hygge og afslappning. Vi går videre. Det her må så være Mathilde, Tanneforhus, og Mathilde, og Maria Skjern. Vi var i samme værelse, ja, fordi nu kan vi lige hinanden her for tiden. Det er jo sådan, at vi har lagt med. 24, 2 drenge, og 4 øjne. Hvad sker der? Ja. Nu kommer der lige et klip for tidligere i dag, hvor mig og Nico, vi var i bad. Og der ligger underdrengen ind. Ja, in the famous room. Ja, nu kommer klippet bare lige hurtigt.
Tag på ski. Solen som har ikke stået så højt i dag, men alligevel den, der er mest højt, det er jo, at jeg løber lige to piller, og så viser vi jer rundt. Først og fremmest, her er vores værelse. Rodet som altid, og Magnus ligger på iPad. Og så er alle i gang med at lave, hvad de vil til i morgen, hvor I forhåbentligvis ser det her, eller spiller pænt med. Ja. Og så er vi i gang her. Her er den, der bor lærer. Topper. Og så går vi lige hurtigt her. Så det stinker helvede stinker og er pisse koldt. Så her går vi hurtigt ud igen. Der skal ingen skid. Nej. Det er mig. Må I ikke lige hurtigt komme ind? Ej, men det filmer du ikke, det fuck. Og det her, det er altså pigerne scene, et af pigerværelserne, og så går vi videre. Smil til det. Ej, jeg er der ikke i munden. Nej. Jeg tror, det her er noget piger. Ud igen. Det er ikke så meget. Og jeg har 10 sekunder til det, at vi skal gå stærkt, er det ikke klart? Ja. 3, 2, 1. Og det her, det er anden pigeværelse sammen med Andreas. Hej, hvad laver I? Pigeværelse plus Andreas. Jamen Andreas, han er altså en del af vores værelse. Det var 10 sekunder, og så går vi ud igen. Yes, tak. Jeg er ikke med os her. Vi hopper lige hurtigt ned. Vi skal op for det. Vi må ikke kolde med dem. Her er der kortspil. Nej, det er ikke rigtig godt. Det er ikke rigtig godt, har vi. Jo, det er det har jeg. Det går op til morgendagens skønne. Hvad? Du havde en kæreste med mig. Det kommer lige med en skæld fra i dag, hvor vi har købt på ski. Og livsdokumentar. Hej, det her det er min hånd. Og nu er jeg din mor lige nu, GoPro. Kom, piger, nu filmer jeg jer. Kom, nu kører vi, piger. Kør, og jeg filmer. Smil til kameraet, piger. Hej, kamera. Hej, Leo. Hej. Fred, hej. Se, nu filmer vi på Asta og Fie, som kører. Det er Asta i det sorte af Fie lige der. Og Asta lige her. Asta lige her. Vi kan lige efter Asta. Så filmer vi Asta. Det her det er Astas booty. Asta, check din booty. Asta shaker nu sin booty. Shake, shake. Shake, shake, shake. Shake your booty. Shake your booty. Det her det er livsdokumentar. Velkommen alle sammen. Boom! Nu filmer vi igen. Okay. Nu skal du se, det er min dokumentar, så jeg fortæller alt.
Her ligger Frederikke, som er helt færdig. Hun har den vesten, og det vil sige, at hun blev nomineret og fik vesten, fordi hun lavede det styrt. Den havde jeg den første dag. Eller den anden dag. Her er der Clara, der er fyldt med sne, og Sebastian også er rigtig fyldt med sne. De tager en lille pause. Emil, må jeg tage en tur? Så siger Emil, ejeren af GoPro, at jeg lige skal vente, så det må jeg nok gøre. Der er ejeren. Okay. Emil han har en forslag, at vi kører gennem benene. Og det gør vi. Ej, jeg har en idé. Jeg kører gennem tre ben. Okay. Så står I på række. I skal stå stille. Prøv at stå på stille, fordi det, så går det galt. I skal stå der, og så stå stille. Nej, I skal lige køre lidt længere frem, så jeg kan komme under benene. Benene. Godt. Du kommer. Emil, det er ikke sikkert at komme gennem dig, fordi dine ben er... Fuck! Kom igennem! Her, nu kan jeg også være jer, så vi kan forvikle jer. De styrer, mand. Er de ikke gode til at stå på ski? Det synes jeg, de er. De viser deres bootier. Kæmmervært. Smooth. Ja, yeah, det er lækkert. Og så skal vi slukke nu, fordi nu kommer vi i lifterne, og det er røvkedeligt. Vi samler det sådan for en tallerken. Der er bare noget mellem benene. Det var så flot, pasta. Fanget op på bjerget. Klokken er lidt over 4, tror jeg. Mine ski er gået i stykker. Og mine knæ er også gået i stykker. Så, og mine ski kan ikke hjælpes. Og så vi bliver nødt til at finde en eller anden måde at komme hjem. Og det bliver nok dyrt. Eller så bliver vi nødt til at smadre os endnu selv endnu mere for at komme helt der. Endnu længere hen, faktisk. Ja, så skal vi endnu længere end det der. Og så skal vi prøve at se, om der er noget der. Hvad er det, Bjørn? Det her, det er Christoffer og Emil mod verden. Måske vores sidste video. Hvis der er nogen, der finder det her. Så vi hej til min søster, og tillykke med fødselsdag. Hej. Hej. Hvor er ej, hvor ser du godt ud, Andreas. Slår du dig? Okay, 1, 2, 3. Åh, det er dig. Åh, du er lækker. Også lige foran ham en gang imellem, altså. Det er ikke fordi, det er bagved. Hvem har taget
du, Magnus? Ja. Kan du det? Det kunne godt overvejes. Det var stadigvæk blinker den selv. Blinker stadigvæk frem. Kamera. Ja. På vej hjem fra skituren afgang 99 2014 5. Vi var hjem, stemmelse på, der er larmer om bagpå, alle ligger på at sove lidt foran og spørger musik og sådan noget, og så er der bare Skittles, cola og ingen lærer og ingen sele. Det er lækkert. Det er det, der kommer til at ske i dag, og indtil vi kommer hjem, så tager vi lige en hurtig video, når vi kommer hjem. Og så er vi egentlig færdige med den her tur. Tak for turen. Tak for turen.